Det emne, jeg vil tage fat på i dag, handler om det, vi kan kalde fødevaresikkerhed, eller om der nu er mad nok til alle her på kloden, og de udfordringer, som der er knyttet til det. Hvis vi ser på landbruget, og ikke kun i Danmark, men på hele verden, de udfordringer, der tegner sig i løbet af det her århundrede, og i virkeligheden allerede i løbet af de næste 10, 20, 30, 40 år, så vil verdens befolkning i løbet af de næste 30-40 år vokse fra de nuværende ca. 6,3 milliarder mennesker til godt 9 milliarder. Og de skal jo have mad alle sammen. Og de skal helst have mad nok også. Samtidig er det jo således også, at der er et stigende forbrug af kød. Det vil jeg vende tilbage til, som yderligere forstærker det der behov for at producere mere mad nok. Så er det ikke kun menneske, der skal have mad. Det skal vores biler faktisk også. Vi skifter i stigende grad vores olie og benzin ud med biobrændstoffer af forskellige art. Både biodiesel og bioetanol. Og det kræver også landbrugsareal at producere. Så skal landbruget også bidrage i øvrigt til at løse nogle af verdens fattigdomsproblemer. Primært jo fordi omkring halvdelen af hele verdens befolkning er afhængig af landbrugsproduktion på en eller anden måde i øjeblikket for at skaffe udkomme til dagen og vejen. Så det med at udrydde fattigdom hænger også utrolig meget sammen med udvikling af landbruget. Vi har pres på vores ressourcer, også de ressourcer, der knytter sig til at producere fødevarer, producere mad nok. Og det drejer sig om både vores jord, vores vand og de næringsstoffer, vi også skal bruge for at sikre landbrugsproduktion nok. Og samtidig, oven i alt det, har vi så klimaet og klimaændringerne, der i øvrigt også presser vores samfund og vores muligheder for produktion. Tager vi det grundlæggende spørgsmål, så handler det jo om befolkning og befolkningsvækst. Heldigvis er det således, at vi regner med, at i de kommende årtier vil hastigheden, hvormed verdens befolkning vokser, vil den aftage. Som det fremgår af figuren her, så er det jo især i udviklingslandene, at vi har haft og stadig har en voldsom stigende vækst i befolkningen. Det er jo også i de lande, at fattigdommen er størst. Og ofte der, hvor det kniber mest med at få øget landbrugsproduktionen og få produceret fødevarer nok. Og den kobling er utrolig farlig for problemerne omkring sult og problemerne omkring fattigdom. Så befolkningsvæksten er nøje knyttet til de her problemstillinger. Hvis vi nu tager og kigger på, hvordan er det gået med vores produktion sådan af fødevarer samlet set, så har vi haft og har stadig en stigende kornproduktion. Når det drejer sig om nogle af de andre afgrøder, rodfrugter osv., det er for eksempel sådan noget som cassava, der jo er en af de traditionelle fødevarer i Afrika, syd for Sahara. Der findes en række andre rodfrugter, som også er traditionelt brugt. Der har vi ikke i samme grad haft en produktionsstigning. Verdens fødevareforsyning er i stigende grad baseret på kornprodukter af forskellige slags. Majs, hvede, ris, som nogle af de langt mest dominerende. Udover det har vi også en stadig stigende produktion af kød. Og det drejer sig stort set om alle former for kød. Men især oksekød og fjerkræ har været stærkt stigende over tid. Og ser vi bare på tilbage fra 1960 og frem til omkring nu, så drejer det jo sig omkring en firedobling eller så af de her produktioner. Når det drejer sig om fjerkræ, jo endnu mere, faktisk næsten en tidobling. Voldsomme stigninger i forbruget af kød.
på verdensplan. Og det er jo ikke kun drevet af, at vi har en stadig stigende befolkning her i verden. Det er også drevet af en stigende velstand. Fordi når folk bliver rigere, øges der typisk deres kødforbrug. Det ser vi også i udviklingslande i øjeblikket, især nogle af de hastigt udviklende lande, som for eksempel Kina, der har, hvor befolkningen har en stærk stigende kødforbrug. Det putter yderligere pres, kan man sige, på verdens fødevaresystemer, fordi når vi skal have fodret en tur igennem dyrene, så mister vi en stor del af den energi, der var i det her korn, eller hvad det nu er, vi fodrer dyrene med. Og den energi kan vi så ikke bruge til andet, så at sige. Tager vi kødforbruget per person, det årlige kødforbrug, så er her vist nogle opgørelser af det, som også viser et stigende kødforbrug over tid i mange lande. Tallene her for Danmark er nok en smule overdrevet, fordi at nogle af de meget høje tal her er i virkeligheden knyttet til en underrepræsentation, kan man sige, af vores landbrugseksport. Noget af det kød, som er anført i den her statistik, som danskerne har spist, er i virkeligheden eksporteret. Men selv i Danmark har vi nok haft en stigning i vores årlige kødforbrug fra måske omkring en 80 kilo kød per person om året tilbage i 80'erne til nu omkring en 100 kilo. Tager vi som et andet eksempel Kina, så er de gået fra omkring 15 op til 50 kilo. I USA ligger man omkring 125 kilo, har også haft en stigning. Stort set alle steder har der været stigning. Og det hænger sammen med den der stigning i, især i mellemklassen. Den globale middelstand er vokset ufatteligt meget i omfang og vil også gøre det fremover. Der er masser af problemer knyttet til det her med kødforbruget. Ikke kun de her bæredygtighedsmæssige problemer med at producere tilstrækkelige mængder af det. Der er såmænd også adskillige sundhedsmæssige problemstillinger knyttet til det. Både kredsløbssygdomme, kræft og lignende. Så det sundhedsmæssigt anbefalede, kan man sige, ligger på omkring en 300-400 gram kød. I hvert fald er det, man kalder rødt kød, altså fra firebenede dyr. Og der ligger vi jo i Danmark på godt tre gange så meget, og som vist det er det samme i stort set alle industrilande. Hvis vi skar ned på det her kødforbrug, så vil vi have løst en del af de problemer, vi står overfor med hensyn til at kunne skaffe mad nok til alle. Ellers er jo en del af løsningerne på det alt sammen, selvfølgelig at øge produktionen på verdensplan. Det handler ikke så meget om at skaffe ny jord at dyrke landbrug på, selvom det også sker i mindre omfang. Men i virkeligheden, i løbet af de sidste 30-40 år, er verdens landbrugsareal kun øget med omkring 5% eller så. I hvert fald det, vi bruger til at producere fødevarer på. Der er ganske vist ryddet skove og så videre rundt omkring, men der er jo også forsvundet landbrugsareal, enten fordi at jorden er blevet ødelagt til landbrugsformål, fordi vi har overudnyttet det, der er blevet ørkendannelse eller lignende, eller fordi den er gået til byformål, eller måske endda nogle steder til skovrejsning. Så vi skal basere os på, at vi kan øge udbytterne per arealenhed. Og det er jo også sket, kan man sige, i de fleste af de her landbrugsafgrøder. Vi kan se udbytterne siden 60'erne på de fleste landbrugsafgrøder er mere end fordoblet. Så det er i virkeligheden en god historie. Men hvis vi nu ser lidt nærmere på, hvordan er det egentlig gået med de her udbyttestigninger. Fordi det er nemlig således, at hvis vi nu skal efterkomme de her globale efterspørgsel efter fødevarer, som vi må forvente øges med en 70-100% over de næste 40-20 år, godt og vel. Jamen, så skal vi have årlige udbyttestigninger på omkring en 3%. Sådanne udbyttestigninger havde vi faktisk også tilbage i 60'erne og 70'erne.
Men vi har ikke haft det. Vi har ikke haft det de sidste 10-20 år. Der har udbyttestigningen ligget noget lavere, mellem 1-2% om året. Så det har ikke, det er ikke nok, kan man sige, til at vi kan skaffe den fornødne mængde fødevarer til både vores dyr og til mennesker. Og så har vi et meget stort problem på verdensplan i øjeblikket, og det er en voksende antal mennesker, der ikke får mad nok hver dag. Stigende sult. Antallet af mennesker her på kloden, som har, som mangler mad, har ligget på godt 800 millioner i en lang årrække, faktisk flere årtier. I forbindelse med FN's årtusindmålsætning, det man også kalder 2015-målene, fordi de skulle nemlig helst være nået inden 2015, har man sat som en af målsætningerne, at ekstrem fattigdom og sult skal halveres inden år 2015, og på lidt længere sigt skal det helt udryddes. Hvordan er det så gået? Ja, når det drejer sig om sulten, så har den faktisk været stigende. Vi har nu mere end 1 milliard mennesker, der ikke får mad nok hver dag. Det er der en række årsager til. Meget er det knytter sig til de stærkt stigende fødevarepriser, vi havde tilbage i 2007. Som var en konsekvens af mange årsager. Både at mere og mere af kornet faktisk blev brugt til at lave biobrændstoffer af, at vi samtidig havde rekordlave lager af korn især. Faktisk har vi stadigvæk meget rekordlave lager. Desuden havde vi noget spekulation i markedet. Der var penge dengang. Det var før den finansielle krise. Der var penge til at gå ind og spekulere i markedet. Desuden havde vi en række fejlslagne høst rundt omkring i verden, blandt andet forårsaget af ændringer i klimaforholdene. Så mange forskellige årsager gjorde, at vi fik eksploderende priser. Og er der noget, som fattige mennesker ikke har råd til, hvis de skal skaffe sig mad nok hver dag, så er det, at fødevarepriserne stiger. Så alle de årsager har gjort, at vi nu står meget langt fra at nå FN's årtusind målsætning, når det drejer sig om fattigdom og sult. Fordi det handler jo om forsyningssikkerhed. At sikre mad nok til alle. Og det her med forsyningssikkerhed handler jo om, at vi til enhvert sted og enhver tid har tilstrækkeligt med sunde og nærende fødevarer. Det er ikke et problem for os her i den industrialiserede del af verden. Men det er det altså mange steder ude i den fattige del. Det handler ikke kun om produktion af fødevarer. Fordi hvis vi ser på verdensplan, så bliver der såmænd produceret mad nok. Det handler lige så meget om adgang til fødevarerne, og det er knyttet til fattigdom. Fattige mennesker sulter ikke, fordi der ikke er mad nok rundt omkring at få. De sulter, fordi de ikke har råd til at købe det. Og så er der et andet aspekt af det også, som også handler om udnyttelse af fødevarerne, altså sundhedsmæssige aspekter. Det kan blandt andet være knyttet til vitaminmangel, A-vitamin og lignende, men også til sygdomme, diarré osv., som gør, at man selv, hvis der måtte være fødevare nok, ikke kan udnytte det. Jeg vil lige knytte en bemærkning til det her med biobrændstofferne, som jo en af årsagerne til de problemer, vi havde i 2007. Fordi det med biobrændstoffer er en del af politikken i rigtig mange lande her på kloden. USA har haft en meget stærk politik omkring at fremme især bioetanol baseret på majs. Brasilien har i mange år gjort det baseret på sukkerrør. EU har også en politik, som går på, at vi i stigende grad skal erstatte vores forbrug af benzin, især diesel nok, med
andre vedvarende kilder, og det drejer sig om biobrændstoffer. I øjeblikket jo baseret på første generations teknologi, hvor vi laver korn eller olieholdige frø, det er for eksempel raps, om til enten bioetanol eller biodiesel. Det kræver, at vi dyrker de afgrøder, typisk korn, raps eller lignende, på arealer, som vi jo ellers kunne bruge til fødevareproduktion. Så den politik, som rigtig mange lande har med at forsøge at fremme biobrændstofferne, driver jo i virkeligheden fødevarepriserne op, i hvert fald potentielt. Og de driver i hvert fald verdens lager af korn osv. ned. Og det er så der, at de mulige konsekvenser måtte være for en eksplosion, kan man sige, i fødevarepriser. Fordi får vi så nogle fejlslagne år med dårligt klima, dårlig høst osv., jamen så får vi mangel i markedet, så får vi spekulation, så får vi stærkt stigende fødevarepriser, så får vi sult. Så udsigten for den her fødevareforsyning er jo sådan lidt blandet. Hvis vi tager fødevareproduktionen, så, som jeg viste, så ser vi faldende væksthastigheder i den produktion. Heldigvis så har vi også en faldende væksthastighed i verdens befolkning, men vi har en stærkt stigende middelklasse her i verden, som vil efterspørge mere mad, end de fattige gør, fordi at middelklassen især er stærkt kødspisende. Så det vi skal gøre er, at vi skal øge verdens fødevareproduktion, primærproduktion med omkring 70% frem til år 2050. Det er omtrent 1 milliard ton korn. En 50% forøgelse, cirka. Vi skal knap fordoble verdens produktion af kød, og vi skal mere end fordoble verdens produktion af sojabønner, for at vi kan nå det her. Sojabønnerne er jo især nødvendige for at producere alt det her kød. Spørgsmålet er naturligvis, kan det her lade sig gøre? Det vil jeg vende lidt tilbage til. Handlen med fødevarer vil også være stærkt stigende med både import og eksport i ulandene. Ulandene vil især være nødt til at importere korn. Og fødevarepriserne, som jeg har omtalt, så er der stærk risiko for, at vi får mere variable priser. Og vi har i hvert fald fået en kobling mellem vores fødevarepriser og energipriserne. Så det her med bioenergi spiller en stærk rolle. For at vi kan løse det her, så bliver vi nødt til at investere i landbruget. Desværre er udviklingen med hensyn til, hvor meget af vores udviklingsbistand bruger vi på landbrug, investerer i landbrug, stærkt faldende. Tilbage i 80'erne var det omkring godt 10%. Det er ikke kun dansk udviklingsbistand, det er på verdensplan. Men Danidas udviklingsbistand ser som en lige sådan ud. Den har vi faktisk fået ned på kun en tredjedel nu. Så på den måde, vi agerer for nuværende, løser vi bestemt ikke problemerne. Vi bliver nødt til at investere mere i udviklingsbistand. Vi bliver også nødt til at investere mere i forskning i landbruget, hvis vi er således, at vi skal kunne få vækstraterne i produktiviteten op. Og ser vi på nogle af de områder i verden, som bruger allermindst på udviklingsbistand, og hvor behovet i virkeligheden er allerstørst, så er det sådan et sted som i Afrika, syd for Sahara. Der har man da haft negative vækstrater på det seneste i, hvor meget man bruger på landbrugsforskning. Det er absolut katastrofalt. Et af de steder, man bruger allermest, og hvor man faktisk lokalt har løst problemerne, det er i Asien, især i Kina. De investerer fortsat voldsomt i udvikling af deres landbrugssektor. Investeringer i landbrugssektoren, investering i landbrugsforskning, er en del af det at løse fødevaresikkerhedsspørgsmålet, og også at løse en lang række af de problemer, som samfundene i øvrigt står overfor. Tak for opmærksomheden.